Hallo Freunde, Flugmann hier. Heute skal jeg se om jeg kan starte en café. Så lad os se, hvor vil vi gerne have en café? Hvor kan vi få en café? Skal vi ikke tage den her café? Og så skal vi have 4 ingredienser. Og så skal vi lave noget kaffe. Og så skal vi bare vente. Hvor mange penge har jeg? Jeg har 0. Jeg har 0. Det er mange. Og det her, det. Okay. Hvordan det er? Nu er den snart færdig med at brygge. Der. Nu skal vi se. Så lige er vi godt lige. Vi brygger en til. Om 15 sekunder, 9-10 sekunder, så kommer der nogle gæster. Og så er der købt den der. Så siger den, nu skal vi gå herover. Så har vi 48. Så kan vi købe en kaffemaske til, ikke? Ja, vi gør den altså. Jeg kan lige sætte den her over med det samme. Og så skal vi den der. Ja. Så kan vi lige sætte den over også. Andre floors, og så kan vi få noget andre shelves her. Går med, så det her så vil blive droppet udenfor, det skal vi have. Hvor er der? Den tager jeg. Hop, det er min. Er der andre? Så vi den der, den der, den der. Så gør sådan her. Og jeg kan kun løbe. Men det vil sige, hvor er det, jeg havde den bord hen? Underscore. Okay.
må lige se, hvor meget kaffe kan vi lave. Sådan lidt hvad farshuskaffe det er, ikke? Ja. Vi laver tingene klar, inden de kunderne kommer. Man tænker, er der så noget varmeelement i det her, så det holder sig varmt? Nå, jeg tror, vi skal over og købe noget mere. Vi har lidt penge nu. Og 300, hvor meget skal vi købe? Køber den der. Så er der noget, når man kunne købe noget trade, og så nok også det. Nogle penge har jeg. Bare køre der. Lad os lige sætte de to kapper klar. Og håber jeg lidt, at jeg godt kan vente lidt øjeblik. Hvis jeg tager den her, så den er jo egentlig den der. Vi skal have opgraderet alle til eller kommer det til at passe nu? Men fordi jeg har 3 i den der. Hvad laver du til? Så
spørgsmålet er, om man skulle opgradere, så man ikke har de gamle maskiner her. De passer jo ikke sammen. Lige prøve at se, var der noget gulvet gerne vil have, men jeg har lidt nu. Der var meget af, så mange havde vi heller ikke af dem, men vi havde kun 38. Jeg synes det så bedre ud af en businessmans. Skal lave kaffe, fordi så får vi bonus for lige til te. Og gør vi så nær. Oh, jeg kan se Cinnamon Swirl, Hazel Delight. Se, det er sådan nogle, man slår op. Okay, det her er ikke godt. Her har vi Single Organ Delight og Artisan Roast. Ja. Det er jo, jeg tror vi skal overhandle lidt. Jeg sætter lige en omgang over først. Vi har da masser af penge lige pludselig. Du kan få. Hvad har vi? Lige nu har vi en, så nu kan få en 5, 10. Okay, jeg smider det her ud et eller andet sted. Nej, jeg tager det med over. 8. Plus 5. Vi skal have en bedre bakke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
se, hvor meget kan vi få, hvad koster det? Den kan vi ikke få. Der er ingen grund. Jamen, det er bange, jeg skal kigge på. Det er jo simpelthen kan være, hvad jeg skal have i. Som er... I 6 mening, så har jeg en i overskud. Samler jeg... Nej, vi skal have 7. Skal vi have 8. 9, se. Det kan vi slet ikke. Lad os prøve at købe en 7'er. Se om det giver mening for os. Godt få noget, så den her FB ser også, hvad er det for nogle maskiner også her. Øj, det ser godt ud der. Lord Vagvars Café. Ja, okay. Så har jeg en i overskud. Kan man gøre noget, hvis man har, eller skal man bare vente? Se, men jeg synes bare, det ser godt ud, fordi den skal være blå og sort, men den er jo ikke sort. Ikke sort. Ja, det er for nogle hvad hedder det? Kunder. Nej, jeg tror vi har overskud. Men jeg tror, har jeg ikke råd til at købe en til de der tre. Vi har 362, hvad kan vi få på det? Vi kan faktisk også få den her. Jeg vil købe sådan her. Og så sætter vi lige den der.
vậy chụp theo tänkte lika undan med det där. Varför står det på golvet där lite maskiner? Borde det inte stå på ett bord? Collecte M. Em bấm đây. Cả sân hả, sân hả. Ai businessman, come on. Oh yeah, simple result. Laver lige den. Hvor vil I følge op en gang?
næsten lige før, vi nåede at følge helt op, hva'? Så ikke mere, hvordan kommer alle kunderne, så bliver det tæmt. Hold op, det har ribbet vejret af stof. Næsten, næsten. Nå, jeg tror det jeg gør, hvis jeg siger, vi prøver lidt guld til et af de andre, burde vi have råd til. Så tror jeg også, det bliver det for i dag. Blåre, skal vi prøve lige at sige, skal vi prøve os hinanden, ikke? Ja, også prøve. Eller skal vi prøve abstract faces? Jeg stiller gider ikke, de andre er ikke råd til. Hvad er vi på den her? Nå, jeg tror at jeg vil sige tak fordi I så med. Smid meget gerne en video og en like, subscribe, smid meget gerne en kommentar. Det er meget gerne med venner, bekendte familie. Hvis du ikke allerede har gjort det, så husk lige at subscribe, så der er noget mere fra fremtidig indhold på min kanal. Og så ses vi bare næste video og livestream. Farvel folkens.